I et hug. I et hug, ja. Den er lidt. Jeg plejer gerne at se noget. Så er det de to her. Nu skal vi have sat to lokker til. Det burde være 28 lige nu. Sådan her. Og så Ja, hvad er det? Næsten 3 gange større? Ja. I forhold til kuben. Så tryk på the blue button. Ja, det er næsten 3 gange større. Ja. Så skal vi se. Kan se? Den er flot. Blå knap. Så vil jeg jo filme action på. Hvad siger det? 25,6. Jeg vil gerne have den til, ikke? Jeg vil sige,